Hej, tvilling! Så blev det marts måned, og jeg er rigtig jeg er sikker på, at du er spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her læsning til tvilling, sol, måne og ascendant. Som jeg altid siger, så vil jeg altid anbefale dig at se din måne og ascendant-tegn, fordi nogle gange, så vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os komme i gang, fordi wow, nogle energier, du udsender her i marts måned. Altså, tvilling. Du starter måneden med at være i dit zen. Altså din tryghedsfase, dine rammer, som du føler dig tryg og sikker i, inden du ligesom tager tilløb til at kaste dig hovedløs ud i et nyt projekt. Men du får ligesom restitueret, du får ligesom ladet op, du... Jeg ser egentlig, at du stadigvæk går ud og tager arrangementer og hygger dig med dine venner og familie osv., og men du lader op til the big bang, fordi der er transformation, der er jagten på at nå sine drømme om at gøre noget, som kræver mod, ligger på beding, noget du altid har drømt om. Du har bygget dit fundament, og du står stærkere, end du nogensinde har gjort før. Du ved, hvem der er din allierede, og du ved, hvem du på ingen måder kan regne med. Og det stiller dig i en enorm stærk position, fordi du ved lige præcis, hvordan du skal agere i forhold til at opnå det, som du ønsker at opnå. Så er der hele det her med det her fantastiske menneske, som du er, for du shiner. Der er så meget positiv energi. Alles blikke er på dig lige nu. Fordi du er bare fyldt med power. Du er så fyldt med charme, selvtillid. Åh, lidt lækkert hår der. Og hvis ikke folk de rent fysisk vender sig om efter dig på gaden, når du kommer gående, så har du i hvert fald efterladt et aftryk eller et print der, hvor du kommer. Fordi der er så meget energi der, hvor du er. Og du gennemgår den her kæmpe personlige udvikling. Så bare bad dig i andres forbløffelse over, hvor fantastisk du er, for du fortjener det. Men du er heller ikke kommet sovende dertil. Du har fået stjernekortet, og stjernen, hun hjælper altså med at skabe balance. Hun hjælper med at opnå vores største og højeste drømme. Så sidder du derude og har et ønske om at få et barn, men det har bare ikke lykkes endnu. Så giv ikke op her i marts måned, fordi altså der, hvor vi før har fejlet, der kommer hjælpen i marts måned, når stjernen kommer og siger, nu er det nu. Det kan være en jordomrejse, du altid har drømt om. Det kan være at sælge dit hus og købe en autocamper og rejse verden rundt. You name it. Men et kæmpe skift. Altså, det kan være, at du går fra... hvad skal jeg komme med? Altså, som advokat til at blive forsanger i et band. Altså, sådan et skift. Altså, der er virkelig en kæmpe transformation til dig her i marts måned. Og det er sådan generelt det, jeg ser i energierne her i den her måned. Men du kaster dig altså ud i nye projekter, og du kaster dig ud uden sikkerhedsnet.
du starter lidt forsigtigt med at lade op, med at lige at få fokuset, indtil du tør at kaste ud, eller jamen, tør det er et forkert ord, fordi selvom du lige ved at skide grønne grise, undskyld mit franske, så gør du det alligevel. For hvad har du at miste? Altså, det værste, der kan ske, det er, at du falder. Og er nødt til at rejse dig op og børste dig ren, og så må du jo prøve igen. Men din vilje fejler i hvert fald ingenting her i marts måned. Rodfeste det her med kontakten til jorden. Altså det her med at det er ikke så vigtigt at om du kan mærke jorden rent fysisk under dig, for universet skal nok bære dig over på den anden side. Så selvom du falder de første 5 gange, så må du ikke give op, altså, fordi du er, altså, du har styrken til at sparke kleiner her i marts måned, og det bliver så fedt. Så just do it. Du har så mange, der vil hjælpe dig i de her processer. Så uanset hvad det er, om det er noget på arbejdet, om det er den her jordrejse, eller om det er at gå ud i naturen og samle genbrugsmateriale og bygge dit eget kolonihavehus, eller ja, you name it. Bare se at komme i gang. Du har fået kortet strategi, og strategi handler om at lægge en plan. Og det er det, du starter måneden med heroppe. Du får ligesom lagt den her plan. Hvordan skal jeg gribe det her an? Og hvem har jeg brug for hjælp fra? Eller kan jeg klare det her alene? Men planlægning. I forhold til økonomi, der ser jeg allerede, at det har du. Det har du relativt styr på. Og tiden kan du ikke ændre på. Altså, du føler, at tiden den jagter dig lidt. Men ved, at du har tid nok. Men det er dit indre, der er utålmodig. Og det er altså også på tide, at du skal tage springet. Samtidig med, så ser jeg altså også det her med den her konflikt inden i dig. Vi kender den alle sammen. Englen på den ene side og djævlen på den anden side taler forbi hinanden. Hele tiden det her miskmask, der skaber forvirring, der skaber ubalance, og som gør, at det er pissesvært at træffe en beslutning. Fordi hvis nu jeg går den vej, så kan jeg fejle. Men hvis jeg går den vej, så kan jeg også fejle. Ja, men du kunne også vinde. Du kunne også vinde. Så hvad nu? En god ven plejer at sige Pippis citat. Hvordan er det nu lige, den lyder? Hvis ikke jeg har prøvet det før, så kan jeg nok godt. Så hele den her positive mentalitet, det er altså også noget, der kommer til at være i søgelyset for tvillingen her i marts måned. Det her med at pakke din kuffert og tage på den her rejse. Og nogen vil det være på en decideret rejse fra A til B. En spirituel rejse. En rejse ind i dig. Altså i dit indre. Og for andre er det en rejse ud i et nyt projekt. Hvis man har været arbejdsløs i en længere periode, eller en lang periode, og lige pludselig har noget at stå op til, et arbejde, det er også en rejse. Eller rejsen i at lige pludselig gå på pension, det er også en rejse, hvis man har været vant til at arbejde hele sit liv, og lige pludselig, så skal man ikke arbejde mere. Så
så har du lidt at arbejde med i forhold til de energier. Men wow, altså, det er så stærke energier, du har fået i den her måned. Så tillykke med det. Tillykke med det, tvilling. Jeg har trukket en krystal, som du kan styrke dig på her i marts måned. Og du har fået en angelit, spirituel eller religiøs fællesskab. Vær sammen med ligesindede og oplev venskab og få øget spirituel udvikling. Så du er virkelig også i den grad i dit spirituelle udviklingsmode her i marts måned. Må det være slutordene til dig for denne fantastiske måned. Jeg ønsker dig alt held og lykke. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Også selvom jeg ikke altid når at få svaret. Smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Klik ned i hjørnet, hvis du ønsker at følge med. Så klik lige af ved klokken her på YouTube, så får du notifikationer, hver gang jeg laver et nyt post. Tak for denne gang, og vi ses i næste måned til en ny læsning. Ha' det godt.